God aften derude, og velkommen her til Folkeuniversitetets livestream-kanal. Vi skal i aften tale om afhængighed. Vi skal særligt tale om, hvad der sker i hjernen, når det kommer til afhængighed. Hvad det egentlig er, der sker, når vi tænker på, at vi gerne vil spise det her stykke kage, og hvorfor det er, at vi ikke er i stand til at stoppe med det igen. Og til at gøre os klogere på det, der har vi hul igennem til Jakob Linde, der er Ph.D. og psykolog, og så er han leder det, der hedder Klinik for Ludomani og BED ved Odense Universitetshospital. Og derudover også, som I kan se på slidet her, forfatter til bogen Din hjerne snyder dig, der udkom i 21. Den her livestream, den er en del af Hearts and Minds Festivalen, der finder sted i Aarhus på Dokken om 2 weekender, 2 uger hedder det, fra den 27. til den 29. september. Festivalen den er støttet af Lundbeckfonden, og der kan du faktisk også møde Jakob, og det kommer han lige til at fortælle lidt nærmere om til slut i foredraget her. I kan som altid stille spørgsmål, som jeg sidder og plukker ud af, når vi tager den her runde til sidst med spørgsmål og svar. Men vi kommer formentlig også til at lave en sådan lille runde undervejs for at bryde lidt med rytmen. Så skriv endelig, så ser vi, hvad der bliver relevant at tale nærmere om. Og ellers så tror jeg faktisk ikke, at jeg vil sige så meget mere andet, end at hvis I har nogle tekniske problemer, er I selvfølgelig velkommen til at skrive, så skal jeg se, om jeg kan hjælpe jer her fra centralt hold. Og ellers vil jeg bare ønske alle de over 11.000, der har tilmeldt sig her i aften, rigtig god fornøjelse, og velkommen til dig, Jakob. Ordet det er dit. Tusind tak, og tak for invitationen til at komme her og fortælle om bogen Din hjerne snyder dig. Og jeg har lige lagt et link her til min hjemmeside, og der har jeg skrevet noget mere om bogen. Jeg har også nogle af de andre artikler, som jeg har udgivet, som har relevans for det, vi skal tale om i aften. Og det kan man gå ind og se mere om der, hvis man har lyst til det. Jeg har lige skrevet linket oppe øverst. Det er mit navn, jakoblinde.com, ikke .dk. Og så er der lidt bøvl med søgemaskiner, så man skal faktisk skrive det op i webbrowseren. Man kan ikke finde det frem på Google af en eller anden grund. Men grunden til, at jeg skrev den her bog, Din hjerne snyder dig, sammen med Gyldendal, det var, at jeg havde skrevet en disputat om ludomani og dopamin, udgivet på Aarhus Universitet. Der var en masse fine artikler i, og dem læste mine kollegaer, men de mennesker, som egentlig havde brug for at vide noget af det her, der kom budskabet ikke nødvendigvis ud til dem. Så baggrunden for at skrive bogen, det var, at jeg ville gerne formidle min disputat om ludomani og dopamin på en måde, som var lidt mere tilgængeligt end det, som man normalt finder i artikler. Og så er jeg jo samtidig klinisk psykolog, så jeg behandler også afhængighed, og jeg vil gerne være med til at udbrede viden omkring afhængighed, fordi til forskel fra eksempelvis stress, angst og depression, som efterhånden rigtig mange kender til, hvor det er rigtig accepteret i vores samfund, at det er okay at have, så kan der være lidt mere stigma i forhold til afhængighed. Ikke mindst hos de mennesker, som har afhængighed. De kan opleve det meget skamfuldt at have afhængighed og ikke kunne styre deres adfærd. Og det, man skammer sig over, det gemmer man. Det, som man gemmer, det får man ikke hjælp til. Så derfor så er der rigtig mange mennesker, som har problemer med afhængighed på den ene eller den anden måde, eller problemadfærd, som ikke nødvendigvis får den hjælp, som de har brug for. Så det var den anden grund til, at jeg gerne ville skrive den her bog. Og den tredje, det var sådan set for at afstigmatisere afhængighed og uønskede vaner, at det er afhængighed, det er adfærd, og adfærd, det kan vi gøre noget ved, så man kan rent faktisk få hjælp. Det er det, som er den gode nyhed. Altså, selvom der er et stigma i forhold til at have afhængighed og uønskede vaner, så kan vi faktisk gøre noget ved det med de behandlingsformer, som vi har. Typisk vil der være tale om kognitiv terapi, og det vil jeg tale lidt mere om i aften også. Og så til sidst, så vil jeg gerne ligesom udbrede kendskabet til, at afhængighed og uønskede vaner faktisk er et kontinuum. Det er ikke sådan, at man lige pludselig en dag vågner op, og så er man faldet ud over en skrænt, men der er faktisk et kontinuum, der går fra almindelige vaner til uønskede vaner til afhængighed, og det gør blandt andet, at det er ofte nemt at forstå hos os selv, hvad det er for nogle mekanismer, som gør sig gældende ved
folk, som har en diagnose med afhængighed. Og blandt andet bruger jeg nogle eksempler, jeg selv har oplevet i bogen, selvom jeg faktisk ikke har afhængighed. Så for lige sådan at ridse op, hvad forskellen er på vaner og problemadfærd og afhængighed, så kan vi sige, at det som vaner, problemadfærd og afhængighed har til fælles, det er, at der taler om gentagende adfærd. Men det er jo ikke alt gentagende adfærd, som nødvendigvis er problematisk. Så når vi børster tænder, eller tager tøj på, eller går op og ned ad trapper, eller kører til arbejde, så er det jo noget vanedrevet adfærd, det er noget automatiseret adfærd, som vi foretager, men det er ikke nødvendigvis problematisk. Der, hvor det begynder at blive problematisk, det er, når adfærden er uønsket, eller har nogle negative konsekvenser, eller er forbundet med noget risici eller noget risiko. Og uønskede vaner, det kunne være sådan noget som, at man spiser mere, end man har lyst til, eller drikker mere, end man har lyst til, eller når man drikker, så drikker man sig mere fuld, end man har lyst til. Og risikoadfærd, det er jo det, som man ofte sådan ser blandt unge mennesker. Det kan være noget med at drikke sig alt for fuld, og så havne i nogle situationer, som man faktisk ikke har lyst til at havne i. Og derfra og så over til at tale om afhængighed, så begynder vi at tale om, at der også er en forringelse i funktionsniveauet. Så det betyder, at nu kan man begynde at have problemer eller vanskeligheder med at passe sit arbejde eller sin uddannelse. Man kan have problemer i sine sociale relationer, sit familieliv, sammen med venner eller bekendte, eller man kan være plaget af en hel masse tanker, som man har omkring adfærden. Så eksempelvis ved den lidelse, jeg skal tale om lidt senere, som hedder binge eating disorder, altså BED, der er som er karakteriseret ved, at folk de overspiser, der er det meget ofte, at det er meget belastende hele tiden at skulle gå rundt og tænke på mad 24/7. Så vi ser altså et kontinuum fra vane og problemadfærd og afhængighed. Og jeg skal også lige sige, hvis der er nogen, der har spørgsmål til de her slides undervejs, så skriv dem endelig i chatten, så hjælper Nora med at samle op. Jeg tænker, at jeg gennemgår det her omkring hjernens dopaminsystem, og så laver vi et break til at tage nogle spørgsmål, og så gennemgår jeg lidt senere det her med, hvordan kan man så behandle de her former for afhængighed, som vi ofte ser. Okay, godt. Så bogen Din hjerne snyder dig er delt op i 3 dele. Den første handler om de hjernemæssige forudsætninger for afhængighed, og den centrale hypotese der, det er, at det er den forventede belønning, snarere end den faktiske belønning, som er styrende for vores adfærd, og det er en pointe, jeg nok skal vende tilbage til. Den anden del handler om de psykologiske mekanismer, der indgår i afhængighed, og det når jeg ikke at sige så meget om i aften, men jeg til slut så fortæller jeg om, hvad for nogle andre sammenhænge jeg kommer ud og underviser i det, og så kan man se, om det er noget, som man har mod på eller er interesseret i. Så er der i hvert fald mulighed for at vide mere om det, eller få mere viden om det. Og den tredje del, det handler om behandling af afhængighed og uønskede vaner. Og igennem bogen, der har jeg 3 cases, der ligesom går igennem alle 3 dele. Det er Peter, som har ludomani, det er Ulla, som har BED eller overspisning, og så er det mig selv, hvor jeg har prøvet at være på casino og mærke, hvordan at min hjernes dopaminsystem i den grad snød mig på alle mulige forskellige måder. Så lad os starte med hjernens dopaminsystem, og der er det sådan, at dopaminsignalet i hjernen, det starter inde midt i hjernen, i det område, der hedder VTA, Ventral Tegmental Area, og der er det faktisk et elektrisk impuls. Det impuls, det går ud til det område, der hedder ventral striatum, og den største del af ventral striatum er det område, som hedder nucleus accumbens, og inde i nucleus accumbens, der sidder en masse nerveceller, eller hjerneceller, som er forbundet med belønninger, som er meget aktive i forhold til belønning. Derfra, der omformes signalet så til et kemisk signal, som så ligesom forplanter sig ud i hjernen, som sådan nogle kaskader eller kædereaktioner ud til det område, som hedder præfrontal cortex. Og meget ofte så det, man ser eksempelvis ved lidelser, hvor man er impulsiv, så er det, at der er noget svækkelse i præfrontal cortex, eller at der er noget overaktivitet i ventral striatum eller i nucleus accumbens. Og det vil jeg også vende tilbage til lidt senere. Når
det her kemiske, eller når det her dopaminsignal bliver omdannet til et kemisk signal, så fungerer det sådan, at hjernen, det yderste af hjernens nerveceller, det hedder synapser, og de er ikke sådan direkte forbundet, men de er forbundet igennem med sådan et signalsystem, hvor vi har nogle signalstoffer, og dopamin er et af de signalstoffer. Dopamin findes i alle synapserne, og på de modstødende synapser, som forbinder hjernecellerne med hinanden, der sidder sådan nogle dopaminreceptorer. Så det, der sker, når vi frigør dopamin, det er, at dopaminet, nu prøver jeg lige at vise med min cursor her, det frigøres her, så sejler det sådan over på den anden side af den synaptiske kløft, og så binder det sig til de her receptorer, og det stimulerer så dopaminfrigørelsen på de omkringliggende hjerneceller. På et tidspunkt så giver de her receptorer slip igen, og så bliver dopaminet genoptaget her i synapsen, og så bliver det nedbrudt, og så bliver det gendannet, sådan så det kan blive frigjort igen på et senere tidspunkt. Og det er altså nogle processer, som foregår meget, meget hurtigt, altså ned til 100 dele af et sekund i forhold til at forplante det her signal igennem hjernen. Så er det sådan, at jeg kan faktisk skubbe til den naturlige dopaminbalance, jeg har i hjernen. Jeg kan eksempelvis sniffe noget kokain, og hvis jeg sniffer noget kokain, så går det direkte i blodbanen, og så går det op i hjernen, og så går det igennem det, der hedder the blood-brain barrier, og så går det så ind, og så lægger det sig her på de her genoptagelsesmekanismer, og så blokerer det genoptaget af dopamin. Og nu kan I se, at dopaminkoncentrationen øges i hjernen, det vil sige, at nu er der mere dopamin, der kan binde sig til de her receptorer, og når der er mere dopamin, der kan binde sig til de her receptorer, så kan vi opleve sådan en rustilstand, et kick, eller et rush, eller en spænding, eller noget, der er opkvikkende. Så det er sådan en af de måder, jeg kan øge dopaminkoncentrationen i hjernen på. Men jeg kan også gøre det på anden vis. Jeg kan gøre det ved at træne, eller jeg kan gøre det ved at tage nogle andre stoffer, eller jeg kan gøre det ved at spille om penge, men jeg kan også gøre det ved at spise. Så dopamin er sådan et af de centrale signalstoffer, vi har i hjernen i forhold til belønning. Og det er en fordel, fordi ellers så skulle vi have en hel masse forskellige receptorer op i hjernen til belønning, og vi har ikke hverken chokoladereceptorer eller kokainreceptorer, men vi har dopaminreceptorerne, og det er derfor, vi tror, at der ligesom er et fælles neurobiologisk grundlag for mange af de her afhængighedsformer, fordi dopamin er sådan det centrale stof, der ser ud til at gøre sig gældende i de her processer. En af de måder, som man kan måle dopaminbindingen eller dopaminkoncentrationen i hjernen på, det er ved en PET-scanner, og her ser et eksempel på en PET-scanner. Og der lavede vi nogle forsøg med nogle ludomani-patienter, og de lå inde i den her PET-scanner, der lå de faktisk ret lang tid. De lå først 2 timer i det, der hedder sådan en baseline, hvor vi sådan bare målte deres basale dopaminbinding, og så lå de yderligere 2 timer, hvor de spillede et spil. Så i begge situationer, så spillede de et spil, men i den første del, der var det computeren, der fortalte dem, hvad for nogle kort de skulle vælge, og I kan se på computerskærmen, det var der, hvor de fik kortbunkerne at se. Og i den anden del, der kunne de så selv vælge. Og så ved at sammenligne bindingen af et radioaktivt sporstof, så kunne vi så måle indirekte, ikke direkte, men indirekte kunne vi måle dopaminfrigørelsen. Og det skal jeg forklare, hvordan man gør nu her. Lige om lidt faktisk. Først så skal jeg lige vise, at det her spil, det var det spil, som de spillede, det hedder Iowa Gambling Task, og man skal vælge imellem 4 forskellige bunker A, B, C og D, og det handler om at vinde så mange penge som overhovedet muligt. Og den måde, som IGT eller Iowa Gambling Task fungerer på, det er, at hvis man vælger bunkerne A og B, så starter man faktisk med at vinde. Hver gang man vælger et kort, så vinder man penge, men efterfølgende så taber man forskellige beløb. Og I kan se især bunke B her, der starter man med at vinde nogle rigtig store beløb, men så får man nogle ordentlige drøn af tab, og så vinder man en hel masse penge igen, og så får man et endnu større drøn af nogle tab. Og den grønne linje her ligner nogenlunde det, som vi ved er det, som ludomani-patienter gør, nemlig det, der hedder loss chasing. Altså de forfølger deres tab, og det betyder, at i starten,
så spiller de måske på nogle af de ting, som de synes, at det er de rigtig gode til. Hvis de så taber pengene, så forsøger de at vinde pengene tilbage, og det gør de ved at spille mere hasarderet, og det øger så risikoen for nye tab, og så fremdeles. Godt. Så tilbage til det, jeg lovede før, med hvordan vi måler dopaminkoncentrationen i hjernen. Her der kan I se nogle billeder af nogle mennesker, som har fået sprøjtet det her radioaktive sporstof ind, som jeg nævnte før. Det hedder rakloprid, og rakloprid binder sig i hjernen, i putamen og i nucleus caudatus, og også i ventral striatum, som var det område, som vi var specielt interesseret i. Og I kan se, her er de raske kontrolpersoner, de er herovre til venstre, og de har nogle mere røde felter, og det betyder, at der er mere af det her radioaktive sporstof, som binder sig til dopaminreceptorerne, dem der hedder D2 og D3, på det her sted i hjernen. Dem, der er afhængige af kokain, amfetamin og alkohol, de har en meget lavere binding af det her raklopridstof, og det betyder, at de har færre frie dopaminreceptorer til rådighed til at binde dopamin. Så i udgangspunktet, så er de her mennesker, som har rusmiddelafhængighed, de har færre frie receptorer til rådighed. Og det var vi sådan set interesseret i at se, om det samme gjorde sig gældende for folk, som havde ludomani. Og der var vi faktisk de første til at vise, at det er der ikke. Og det kan I se hernede, hvor jeg har markeret med gult. Her hvor der står mean, som er middelværdien eller gennemsnitsværdien, der er den ikke anderledes. Den er for de raske kontroller omkring 2,19 og 2,0, end for dem, der er ludomanipatienter herover den 2,13 og 1,96. Så der er faktisk ikke forskel imellem, hvor meget dopamin eller hvor meget rakloprid, som vores forsøgspersoner kunne binde til de frie receptorer i hjernen. Og det kunne indikere, at der ligesom ikke var den samme ændring i hjernen, fordi at det stof, den dopamin, der blev brugt til at spille med, var det, som hjernen selv producerede. Men det er en lidt længere og mere kompliceret diskussion at tage, så det kan vi eventuelt vende tilbage til spørgsmålet, eller også så kan vi vende tilbage til den i nogle af de andre dage, hvor jeg kommer til Aarhus og deltager i Heart and Mind Festivalen. Det vi så rent faktisk fandt i stedet for ved ludomanipatienterne, det var, at de synes, at det var signifikant mere spændende at spille det her spil. Hernede, der kan I se excitement rating, det vil sige, hvor spændende synes de, det var at spille, og de sorte prikker, det er dem med ludomani, og I kan se, at de sorte prikker, de er meget længere til højre end de hvide prikker. Særligt for dem, der frigiver dopamin, det er dem, der er over 0. Så dem, der frigiver dopamin, der synes de her ludomanipatienter, at det var vanvittigt spændende at spille, eller meget spændende i hvert fald at spille, mere spændende end dem, som ikke havde ludomani. Og rent faktisk, så var der en direkte sammenhæng, direkte korrelation, taler man om, imellem, hvor meget dopamin ludomanipatienterne frigav, og hvor spændende de synes det var. Og den korrelation, den var signifikant, det kan man se heroppe. Så der var en sammenhæng imellem dopaminfrigørelsen og spændingsoplevelsen hos personer med ludomani. Noget andet vi fandt, det var, at ludomanipatienterne var også dårligere. Dem, der frigav dopamin, de var dårligere til at spille det her spil IGT, end de raske kontrolpersoner. Og det mener vi har at gøre med, at de raske kontrolpersoner, de brugte deres dopaminfrigørelse til at lære. De brugte det i indlæring, hvor at ludomanipatienterne, de ligesom oplevede ved dopaminfrigørelsen, det var spænding snarere end indlæring. Så de kunne ikke omsætte deres dopaminfrigørelse til læring, men i stedet for, så havde de en øget spændingsoplevelse, som kan forklare noget om, hvorfor var det så, at de blev ved med at spille. Nu nævnte jeg tidligere det her med forventning, og hvorfor er forventning interessant? Jo, det er det, fordi man har vist nogle studier, lavet nogle studier, hvor man har vist, at bare det at se et billede af nogen, der sniffer kokain, er nok til, at man frigør dopamin, hvis man er kokainafhængig. Så her der har vi nogle folk, som er afhængige af kokain, og først så ser de et billede af nogle naturskønne
omgivelser, og så måler man, hvor meget deres basale binding er i hjernen. På samme måde som vores ludomanipatienter lå i den her baseline og fik at vide af computeren, hvad de skulle spille. Så viser man dem nogle billeder af folk, der sniffer kokain, og så kan I se, så bliver der færre frie dopaminreceptorer til rådighed, og det betyder faktisk, at nu er der mere dopamin, som er frigjort. Og det er fordi dopamin, det skubber det her raklopridsporstof væk, så når det her raklopridtal falder, så er det fordi, der er mere dopamin, der har bundet sig til receptorerne. Så det her er et udtryk for en dopaminfrigørelse. Så bare det at se et billede af nogen, der sniffer kokain, er nok til, at vi frigiver, eller man frigiver dopamin i hjernen, hvis man er kokainafhængig. Og det samme gør sig faktisk gældende, hvis man er overvægtig og ser et billede af en burger. Så her, der har vi nogle overvægtige, som først ser et stamtræ, og der i en baseline, altså det der er en baseline, og der kan vi se, der har de en større binding af rakloprid, og så ser de en burger, og så har de meget mindre binding af rakloprid, og det betyder, at nu har de frigjort dopamin, som en forventning om, at lige om lidt, så skal jeg måske spise en burger, eller nu har jeg faktisk lyst til at spise en burger, hvordan kan jeg få fat i en burger? Så de her studier viser, at det er vores forventning om belønning, måske snarere end den faktiske belønning, som er drivende for adfærden ind i afhængighed. Og det er en lidt anden måde at tænke belønning, end vi normalt gør. Det gør jeg også noget ud af at skrive i bogen, at normalt så tænker vi på belønning, som at vi gør noget godt, og så får vi en belønning. Men her der er det faktisk, at vi ser noget, det får vi lyst til, og den forventning, der er om det, som vi har lyst til, det udløser dopamin. Eller den anden vej rundt, at når der er noget, hvor hjernen siger, aha, det her det er spændende, så frigiver den dopamin, og så mærker vi det som en lyst eller en trang. Og det kan I jo huske tilbage til, at vi lige har set med ludomanipatienterne, at de havde en øget spændingsoplevelse, når de frigav dopamin. Godt. Så hvordan kunne vi så prøve at undersøge det her fænomen med forventet belønning i vores ludomani-population? Jo, der fandt vi inspiration fra nogle studier, nogle abestudier, som en forsker, der hedder Wolfram Schultz, har lavet. Og de lavede et abeforsøg, hvor de her aber, de fik nogle elektroder stukket ned i hjernen i det, der svarer til VTA og ventral striatum. Og så fik aberne nogle billeder at se på skærmen, og nogle gange så var det sådan, at hver gang at aben så det her billede, så fik den en belønning, og så kom der en belønning 2 sekunder senere. Herover der gik 2 sekunder, og den belønning, det var en lille dråbe frugtjuice, som aben fik ind på tungen. Der viste det sig så, at de her dopaminneuroner, de reagerede før belønningen kom i det, der hed et forudsigelsesrespons. Det var sådan et højt og et hurtigt respons, når aben så det her billede, fordi så tænkte den, aha, nu kommer der en belønning, og når den så fik belønningen, så havde den ikke brug for dopaminresponser, fordi nu havde den jo forudsagt, at der kom en belønning. Omvendt nogle gange så fik aben en belønning uden at have set et billede, og så kom der også et dopaminrespons, fordi nu mærkede aben en belønning på tungen. Og de to grønne her, det kaldes, den øverste kaldes for reward prediction, og den nederste kaldes for reward prediction error. Og det er en indlæringsmekanisme, som hjælper os til at opdatere vores viden omkring verden. Og det er utrolig smart i forhold til stort set alle former for indlæring. Men det, der så var rigtig interessant, det var, at når det så var 50-50, altså hvor aben ikke kunne forudsige, om der kom en belønning eller ej, så var det sådan, at først så var der sådan en lille forudsigelsesrespons, men så var der det, som forskerne kaldte for en sustained activation herhen ad den røde linje. Så det var sådan et vedvarende dopaminrespons. Og det var det, som vi kaldte for forventningsrespons, eller jeg kalder for forventningsresponset i bogen. Og det er den her mekanisme, som vi tror på kan... hvad skete der der? Det er den her mekanisme, som vi tror på kan forklare, hvorfor man bliver ved med at spille, selvom man rent faktisk taber. Fordi det her forventningsrespons, det er hele tiden tændt
uanset udfaldet. Så uanset om jeg vinder eller om jeg taber, så bliver jeg ved med at frigøre dopamin i forventningen om, at jeg er lige ved at vinde. Og hvis vi ser på sammenhængen imellem det her forudsigelsesrespons og det her forventningsrespons, så er det sådan, at forudsigelsesresponset, det er en ret linje. Jo større sandsynligheden er for gevinst, det større er forudsigelsesrespons, så det giver god mening. Mens forventningssignalet, det er størst, når uvisheden er størst. Så når der er 50-50 chance for at vinde, så er man bundet i spændingen om udfaldet, og det er vi sikkert mange, der kender fra, når man spiller kort eller terninger eller noget andet, så ved man ikke, hvad udfaldet er, men det er sådan nogenlunde 50-50, og det er det, der ligesom holder spændingen ved lige. Hvis man hele tiden taber, så er der ikke meget sjovt ved det. Og faktisk heller ikke, hvis man hele tiden vinder, så er der heller ikke særlig meget usikkerhed om udfaldet, og så kan det faktisk også hurtigt blive kedeligt. Så vi var interesserede i at se og teste hypotesen. Vores ludomanipatienter, ville der være sådan en ret linje som et forudsigelsesrespons, eller ville det være sådan en omvendt U-kurve, som vi kunne se i deres dopaminrespons, hvor at det var forventningen om belønning, der ligesom var det, der var drivende for frigørelsen af dopamin. Og det vi fandt, det var faktisk, at det var den omvendte U-kurve. Så det vil sige, når der var størst usikkerhed eller uvished om udfaldet, så var dopaminfrigørelsen også størst. Det var der spændingsoplevelsen også størst. De mennesker, som altid tabte, de ludomaner, som altid tabte, de synes ikke, det var særlig spændende at spille. Og faktisk så var det også sådan, at dem, der altid vandt, de fandt det heller ikke særlig spændende at spille. Og den måde, som vi forklarede det på, det var ved, at hvis først man havde gættet det her spil, og man skulle ligge 2 timer inde i scanneren, og det svarede til at løse ligningen 1 + 1, så kunne det godt blive ret hurtigt blive kedeligt. Så det var dem, der hele tiden følte, at de var lige ved at vinde, eller lige ved at tabe, som havde den største dopaminfrigørelse. Og der var det altså anderledes med de raske kontroller. Der var det altså mere det her med om udfaldet, altså om de lærte noget undervejs, om de blev bedre til det her spil. Godt. Nu tænker jeg, at jeg vil lige sige pointen her, at det var den forventede belønning, snarere end den faktiske belønning, der kan forklare centrale mekanismer ved afhængighed og uønskede vaner. Og så kan du, Nora, måske lige moderere nogle af de spørgsmål, som er kommet. Så kan vi tage nogle spørgsmål, og vi kan eventuelt vende tilbage til nogle af slidesene. Og så tænker jeg, så tager jeg behandlingsdelen derefter, og så kan vi tage de afsluttende spørgsmål til sidst. Lad os prøve det, Jacob. Og der er kommet fantastisk mange gode spørgsmål ind allerede, så hvis jeg har siddet og set forvirret ud nede i dit hjørne, så er det bare fordi, jeg har prøvet at holde overblikket. Jeg har prøvet at samle nogle af dem i nogle kategorier. Der bliver blandt andet spurgt en del ind til ADHD og ADD. Blandt andet, om man kan bruge det i diagnostiseringen af ADHD eller ADD, altså sådan den her forskning, du arbejder med afhængighed. Og så bliver der også spurgt om... nu skal jeg lige se, om jeg har de rigtige. der er mange forskellige. Du kan måske lige starte med at svare på den, og så tager vi lige den næste bagefter. Ja, så hvis vi tager den første, så er det faktisk rigtigt nok, at personer med ADHD har flere, altså så vidt jeg ved, flere frie dopaminreceptorer, og det er blandt andet derfor, man bruger methylphenidat til at behandle ADHD med, fordi så stimulerer det, at der er noget dopamin, som bliver som noget ekstra dopamin, som binder sig til receptorerne, og så hjælper det til at samle og fastholde koncentrationen. Så det er helt rigtigt, at der er en sammenhæng imellem dopaminsystemet og ADHD og behandlingen af ADHD. Mig bekendt er det ikke kommet så vidt endnu, at man kan diagnostisere ud fra, hvor meget dopamin man ligesom binder. Så vi må forestille os, at det kan godt være tilfældet, og det ved vi, at man kan have flere frie dopaminreceptorer. Det har eksempelvis skizofrenipatienter. Det findes muligvis også inden for folk, der ikke har andre former for psykiske lidelser. Men
så man kan sige, at den vej rundt, det ligesom går, det er, at vi kan stille en diagnose med ADHD, og når vi stiller en diagnose med ADHD, så er der større sandsynlighed for, at man har flere frie dopaminreceptorer, og derfor så kan methylphenidat, Ritalin eller hvad de forskellige præparat hedder have en effekt i behandlingen. Det kan hjælpe til, at man er mere samlet i sin opmærksomhed. Og det tænker jeg faktisk svare på Stevens andet spørgsmål, som var det, jeg havde i tankerne, som er, hvad det er, der i hjernen specifikt har indvirkning eller begrænsning i forhold til dopamin og ADHD og ADD. Så det tænker jeg også, du fik svaret på derunder. Ellers må Steven skrive tilbage. Så var der et spørgsmål omkring, eller der er flere spørgsmål omkring genetik, omkring afhængighed. Det kan være arveligt, om man kan være genetisk disponeret for det. Er der en, der spørger? Ja, altså der er en genetisk komponent. Man har blandt andet lavet undersøgelser i familier, hvor der er en øget forekomst af afhængighed. Som jeg husker det, så er det primært alkoholafhængighed, man har set på. Der har man set på søskende til personer, som udvikler alkoholafhængighed. Og de har også en lavere færre frie dopaminreceptorer til rådighed, på samme måde som man finder blandt personer, som er afhængige af alkohol. Så selvom de her søskende ikke har udviklet afhængighed, så kan de stadigvæk have en disponering for at have færre frie dopaminreceptorer, som man så har argumenteret for, at så kan de ligesom være en risikofaktor i forbindelse med at udvikle afhængighed, ikke også? Så jo, der er en genetisk komponent, men derudover er der selvfølgelig også en social komponent og en personlig komponent. Så eksempelvis så kan vi have ludomanipatienter i klinikken, som kommer og siger, at jeg voksede op i et hjem, hvor mine forældre drak, og bare det at lugte en øl, det gør, at så får jeg det dårligt, men til gengæld så spiller jeg om penge, ikke også? Så var der et interessant spørgsmål. Du var inde på det her med, at bare ved at se et billede af en burger, så kan man få meget markant lyst til den. Der er en, der spørger, om man ikke kan vende sin lyst til blot at se på det man gerne vil have, altså forventning, og så øve det op, i stedet for rent faktisk at realisere handlingen og spise burgeren i det tilfælde. Faktisk så er det modsatte, der hjælper. Så jo mindre man ser på burger, des mindre bliver man ligesom aktiveret. Altså det er sådan, at jo mere du ser på burgeren, des mere du har lyst til den, des mere vil dopaminsystemet blive aktiveret. Så det er ikke sådan, at du kan... altså der, hvor vi ligesom ser en sensitivering, sagt på en anden måde, vi ser en sensitivering i forhold til stoffer, alkohol, burger, hvad det nu måtte være. Så det vil sige, at hver gang vi ser dem, så får vi mere lyst til dem. Der, hvor vi ser en desensitivering, det er, at dopaminreceptorerne ser ud til at nedreguleres, så vi får et mindre og mindre dopaminrespons, men vi får mere og mere lyst. Og det er sådan sådan en lidt ironisk proces, kan man sige, der gør sig gældende ved afhængighed, men så har der været nogle teorier om, at så er det fordi, man forsøger at kompensere for, at nu binder man mindre dopamin i hjernen, så har man brug for at tage mere af stoffet for at opleve den samme effekt. Men det er i hvert fald tydeligt, at jo mere man gør noget, des mere nedregulerer det hjernen i forhold til stoffet, og des mere har man lyst til det. Så er der sådan lidt bredere spørgsmål, som jeg tænker både kan tillægges her og i andre sådan hjernesammenhænge. En, der spørger om, skriver, at personen har læst, at man kan træne sig til flere synapser ved for eksempel at fortsætte med at lære noget nyt livet ud. Men er der også forsket i, hvilken slags hjernegymnastik, der virker bedst? Ja, jeg ved ikke, om man kan få flere, men man kan i hvert fald reducere henfaldet. Altså der er naturligt, med alderen så mister vi naturligt nogle af vores receptorer på samme måde, som vores syn bliver dårlig og den slags ting, når vi bliver ældre. Og ved at holde sig aktiv, og så vidt jeg ved, så er det primært ved at holde sig fysisk aktiv og ved at lære nye ting. Så det er ikke så meget det med at sidde og gætte kryds og tværs, det er mere sådan noget med at lære et nyt sprog, eller lære nogle nye færdigheder, lære en ny sport, lære et nyt instrument, så kan man ligesom
sænke reduktionen af de dopaminreceptorer, som man taber, når man bliver ældre. Det er min forståelse af det i hvert fald. Så skal vi så runde af for den her omgang med et sidste spørgsmål fra Ja, det synes jeg Lise. Lise Bo, der spørger, om der er dokumentation for, at mobiltelefoner eller brug af sociale medier har samme effekt på spagnumsystemet. Ja, altså jeg har ikke set studier, som lige så tydeligt som rusmidler og burger her viser det samme. Men man kan sige, at funktionen af mobiltelefoner gør det samme som burger i virkeligheden. Ikke? Altså og også gør det samme, som vi så i abemodellen. Altså den måde, som algoritmerne bag de her sociale medier ligesom er opbygget på, det er, at der kommer hele tiden noget nyt. Det samme gælder i øvrigt computerspillene, og vi ved ikke, hvornår det kommer. Og det betyder, at vores dopaminsystem bliver hele tiden pirret til at fortsætte med at gøre et eller andet. Så det er ikke så meget skærmene, det er mere det her med, hvad der er på skærmene. Altså er det hele tiden nyt og uforudsigeligt, det der kommer, så stimulerer det dopaminfrigørelsen og adfærden. Nu forsvandt lyden. Og lige sådan der. Måske kan vi lige nogle enkelte spørgsmål fra Susanne, der kobler sig lidt op på det, du siger her. Hun spørger, børn, der bruger meget tid på gaming eller afhængig af gaming, vil de også få forhøjet dopaminfrigivelse, når de ser nogle andre spille eller ser en computer? Ja, og ofte så ser vi, at der ligesom er sådan altså der er en del af vores ludomanipatienter, som også gamer, og det som spillene er rigtig gode til, det er, at de er rigtig gode til at styre vores opmærksomhed. Så vi skal ikke selv gøre så meget for at planlægge eller holde øje og overblik, men altså det, som man kalder for eksekutivfunktioner, men til gengæld, så skal vi hele tiden forarbejde. Så hjernen står hele tiden og arbejder i forhold til noget, som den ikke rigtig ved, hvad sker, noget, som fastholder opmærksomheden og spændingen, men der er ikke så meget læring i det på samme måde, som hvis man hvad skal jeg sammenligne med, altså lære et nyt sprog eller sådan noget. Jo. Selvfølgelig er der læring i det, men man kan sige, det som funktionen af spillet er, det er, at den ligesom i højere grad styrer ens adfærd, end eksempelvis hvis du spiller et instrument. Så er det ligesom dig, der selv skal styre instrumentet i forhold til, hvad det er for nogle lyde, der kommer ud af det. Det er sådan mit gæt. Jeg er sådan lidt uden for min comfort zone her, vil jeg godt indrømme, når vi taler om funktionen af, eller forholdet mellem eksekutivfunktioner og forarbejdningshastighed i forhold til gaming. Men princippet er det samme, altså at computerspillene er bygget op omkring noget uforudsigelighed og noget uvished og noget, der hele tiden ændrer sig, og det stimulerer vores dopaminsystem. Så får du lov til at gå ind i din comfort zone igen og afslutte oplægget, så tager vi lidt spørgsmål til slut igen. Godt, tak. Så vil jeg prøve at skifte gear en lille smule. Så først så vil jeg lige her tale om behandling. Og fordi spørgsmålet er selvfølgelig, når vi nu kender til de her mekanismer, hvad kan vi så gøre ved dem? Og der er 3 ting, som jeg lige vil fremhæve fra bogen, og det er, at vi kan have opmærksomhed på automatiske tanker og handlinger. Det er jo sådan, at dopaminsystemet er et ikke-sprogligt system. Det er ikke sådan, at dopaminsystemet kommer og siger, hey, nu skal du ud og spille, eller nu skal du ud og drikke, eller nu skal du ud og gøre noget andet. Det kommer som sådan nogle kropslige fornemmelser, craving, trang, følelser, hvad vi ellers måtte have. Og det oversætter vi så til tanker og handlinger. Så det første, der sker, når man skal finde ud af, hvad pokker er det, der er på spil i de her situationer, hvor jeg kommer til at spille eller spise eller drikke for meget, eller hvad det måtte være, det er at rette opmærksomheden imod automatiske tanker og automatiske handlinger, fordi vi kan kun ændre det, som vi er opmærksom på.
Det næste, det, som jeg lige vil fremhæve, det er det her med, at situationskontrol er lettere end selvkontrol. Det er meget nemmere at sige nej til kagen, når den ligger nede hos bageren, end når den står på ens spisebord. Og der er det at sige til det, at jeg har lige så meget lyst til kage som alle mulige andre. Det er faktisk ikke det, der adskiller mig for personen med BD, men det, der adskiller mig fra personen med BD, det er, at når jeg er stresset eller presset eller træt, så har jeg ikke lyst til kage. Så vil jeg hellere sove eller slappe af på en anden måde, eller snakke med nogle venner, eller sådan nogle ting. Så vi er tilbage dertil, hvad er funktionen af brugen af rusmiddel, eller mad, eller spil, eller hvad det måtte være. Og den tredje pointe, det er det her med at reorganisere sine tanker. Det vil sige, at man kan blive opmærksom på, hvad er det, mine automatiserede tanker siger, og hvordan kan jeg så svare dem igen. Og det har jeg taget nogle eksempler med på her. Så noget af det, vi arbejder med i behandling, det er det. Nu skal vi her. Noget af det, vi arbejder med i behandling, det er det, som hedder den kognitive diamant, hvor vi skelner imellem tanker og følelser her, og kropslige fornemmelser og adfærd. Og grunden til, at det hedder den kognitive diamant, det er egentlig bare fordi, at på engelsk, så er det, som vi kender fra ruder i et spilkort, det hedder diamonds. Så en diamond, det er sådan en firkant, der står på højkant, som vi ser her. Så derfor kalder man den kognitive diamant. Og når man skal finde ud af at rette opmærksomheden mod det, der sker, så skal man altid tage udgangspunkt i en specifik situation, fordi vi lærer specifikt, vi lærer ikke generelt. Så det kunne være noget med at stå i kø i supermarkedet på vej hjem fra arbejde, det er fredag. Jeg ser, at de har tilbud på slik, det er en tanke, der kommer til mig. Så kan jeg måske mærke en lyst eller en trang til slik. Jeg kan måske også mærke en rumlen i maven, som sådan en kropslig fornemmelse, og så kan jeg ende med at købe noget ekstra slik. Og så kan jeg begynde at sige nogle ting. Det var det her med de her kognitive fejlslutninger, vi har. Så kan jeg sige til mig selv, men der er jo tilbud på det, eller jeg kan købe 3 og betale for 2, så kan jeg spise 1 og gemme resten til i morgen, og så ender man alligevel med at spise det hele. Så det er sådan nogle tanker, der ligesom leder til, eller der muliggør, at man kan komme til at lave den her adfærd, men selvom man rent faktisk godt ved, at det ikke er en adfærd, man kan overholde i forhold til sig selv. Grunden til, det er vigtigt at skelne imellem de her, det er, at når vi taler om automatiserede tanker og automatiseret adfærd, så føles det som om, at alting er det samme. Ved at skelne imellem dem, så kan man også begynde at lægge mærke til, hvad er det, jeg først begynder at notere mig, når der kommer sådan en situation, hvor der er øget risiko for, at jeg kommer til at gøre noget afhængighedsadfærd. Er det tankerne? Nu har jeg lyst til noget sødt. Er det følelsen, altså trangen? Er det en kropslig fornemmelse? En uro i kroppen? Eller det er adfærden, at fødderne begynder at gå ud til køleskabet? Så det kan være meget forskelligt, hvad man først lægger mærke til, og hvad man først ligesom har adgang til. Men det, der er fælles for, eller det, der er centralt i den her trekant, det er firkant, at tanker og adfærd, det er det, som vi kan ændre på. Så vi kan ikke sige til vores krop, nu må den ikke have så meget lyst eller trang. Og vi kan heller ikke sige til vores krop herover, nu må du ikke rumle så meget. Men vi kan herop, der kan vi med vores tanker sige, okay, det kan godt være, at de har tilbud på slik, men grunden til, at jeg har lyst til slik lige nu, er egentlig, at det er, fordi jeg har haft en lang dag på arbejdet, og jeg har egentlig mere brug for at komme hjem og slappe af, end jeg har brug for at købe noget slik. Og adfærden kan man også ændre på. Man kan lave nogle aftaler med sig selv, nogle forhåndsaftaler med sig selv, fordi jo tidligere man lægger mærke til det her, desto lettere er det at handle anderledes. Og et eksempel på det er det, som hedder kædeanalyser, som er det, vi bruger i det her med, at situationskontrol er lettere end selvkontrol. Og det har jeg taget et eksempel med på her, og det kan være lidt svært at overskue, men det viser egentlig bare, at jeg kommer hjem fra arbejde og forsøger at glemme, at jeg har hovedpine. Så kan jeg have en tanke, jeg har brug for slik og føle en trang, så ender jeg med at spise noget slik og kan ikke stoppe. Og så får jeg en ny tanke, så kan det også være lige meget, og så oplever jeg kvalme og ubehag, og så smider jeg de tomme poser ud bagefter. Der er det at sige til det, at for hver af de her
led i kæden, så har jeg faktisk mulighed for at stige af. Og en kæde er aldrig stærkere end sit svageste led. Så det handler om at blive opmærksom på, hvor tidligt kan jeg identificere, at nu er jeg faktisk i gang med at spille, eller spise, eller drikke, eller hvad det måtte være. Nu skal vi også have det lidt hyggeligt, eller jeg går lige forbi tanken, eller hvad det nu måtte være. Det er sådan nogle tanker, som ofte ligesom implicit rummer, at nu vil jeg gerne lave noget afhængighedsadfærd. Og jo mere man gør det eksplicit, des lettere er det at genkende dem, når de kommer på et senere tidspunkt. Og det tredje, jeg så vil tage med her, det er så, at for at kunne ændre på sine tanker, for at kunne reorganisere sine tanker, så skal man ligesom kunne for det første identificere dem, men så også formulere nogle gensvar eller modsvar, som er stærke nok til at kunne give en mulighed for at handle anderledes. Og det vil jeg lige gå ud herfra, og så vil jeg tage et eksempel med på her. Så kan jeg lige sige, lad være med at skjule den, sådan der, og så kan jeg gå herud. Sådan der. Det kan se sådan her ud. Jeg skal lige have dig til at dele skærmen igen. Yes, tak for det. Den er der, og så siger vi del og vindue, og må ikke det skal være. Prøver de med den der. Hvis jeg så prøver at gøre sådan her. Jeg tager den bare sådan her. Er det okay? Det er fint. Godt. Alright. Så her, det er den samme situation, jeg kommer til at overspise igen. Man kan også sige, at jeg kommer til at spille igen, jeg kommer til at ryge for meget hash, eller hvad det måtte være. Og så kan der automatisk komme en tanke, hvor man siger, at der er faktisk ikke noget af det, der gør, der virker. Jeg har prøvet alt. Og ofte så handler det om, at jeg er blevet ved med at prøve det samme. Og så fører det til, at jeg giver op. Og så har jeg en nederlagsfølelse, skam, skyld eller lavt selvværd. Men jeg kan også, når jeg bliver opmærksom på, at jeg har den her tanke, der er ikke noget af det, jeg gør, der virker, finde et gensvar, altså en alternativ forklaring, som siger, hey, i sidste uge, der undgik jeg rent faktisk en overspisning. Hvis jeg kan få sådan en tanke i stedet for, så kan jeg tillade mig selv at gå tilbage til nogle af de strategier, der virker, og så kan jeg få en succesoplevelse i stedet for. Og pointen her, det er, at det er nøjagtigt den samme situation. Jeg er kommet til at gøre det her igen, men det er vidt forskellige konsekvenser, afhængig af, at man bliver opmærksom på sine automattanker, og at man kan svare dem på en anden måde. Så nu har jeg sagt meget komprimeret om hjernen og om behandling, og hvis man har lyst til at høre noget mere om det, skal vi se, kan jeg ikke gøre det? Jeg vil godt sådan der. Så kommer jeg faktisk også på Heart and Mind den 28. Er det ikke os, Nora, der skal være sammen der om den afhængige hjerne, sammen med Mathilde Falk? Det er nemlig rigtigt, jo. Ja, og lidt senere på dagen, der fortæller jeg så om den sultne hjerne, sammen med en endokrinolog, som forsker i Ozempic og Wegovy og sådan nogle ting. Så hvis man har lyst til at høre noget mere om det her, eller se noget live, som ikke bare er live stream, så kan man komme til Aarhus til Heart and Mind. Og jeg har også nogle 4 timers forelæsninger, altså sådan en hel aften, hvor jeg fortæller meget mere om de her ting. Og næste gang kommer jeg til Kolding, og her i september har jeg været i Odense, jeg kommer også til Aarhus og til København. Så der er rig mulighed for at møde mig, og man kan se, hvornår at man kan komme til at møde mig her på jakobline.com. Husk at skrive det op i webbrowseren, og ikke som en Google-søgning, fordi så kommer den desværre ikke frem. Men det var sådan set ordene. Nu har jeg tænkt, at vi kunne tage nogle spørgsmål, og så kan jeg svare så godt, som jeg kan. Enten indenfor eller uden for min comfort zone. Lad os endelig gøre det. Der er i hvert fald kommet mange gode spørgsmål ind, også siden sidst. Og jeg tænker, vi starter med det her.
fra en, der lytter med anonym, som spørger, om det er muligt at have indflydelse på at nedregulere dopaminfrigivelsen via sin kost. Ja, altså det er der jo på den måde, at når man spiser sukker og fedtholdig kost, så frigiver man mere dopamin i den forbindelse. Men jeg tror ikke nødvendigvis, det er så meget af kosten, der gør det. Jeg tror mere, det er sådan ens forventninger i forhold til kosten. Så hvis jeg selv skal give et eksempel, så på et tidspunkt drak jeg rigtig meget kaffe, og det begyndte jeg at blive sådan lidt småirriteret over, og så holdt jeg op med at drikke kaffe. Og det tog sådan set lang tid. Men nu her har jeg ikke lyst til kaffe på samme måde, når jeg ser kaffen, som dengang jeg drak kaffe. Så på den måde kan der være noget ved at ændre sine vaner, hvor at man så ikke længere har det samme dopaminrespons, når man så ser kaffe eller kage eller søde sager eller hvad det måtte være. Men ideen der er ligesom, at man skal have fat i, hvad er den indre motivation. Fordi hvis man bare siger til sig selv som sådan en ydre motivation, det her, det må jeg ikke, så ændrer det ikke nødvendigvis på noget. Så har man ikke ændret på sit tankemønster i forhold til det, man spiser eller det, man drikker, så har man ændret på sin adfærd. Og meget ofte, så er det, der sker, når folk de søger behandling, så siger de, jeg har prøvet 1000 forskellige ting, og der er ikke noget, der virker. Men det så ofte viser sig at gøre sig gældende, det er, at man er stoppet i adfærden, men ikke stoppet i sine tanker. Og det, der godt kan gøre det en lille smule svært også at formulere eller formidle relativt kort, og det er også derfor, at man, at jo, man kan læse en bog om det og blive inspireret om det, men derfra og så til at gøre det, der skal man ofte have hjælp af nogen, der kan fortælle, om det er sådan her, du skal gøre, eller sådan her, du skal gøre, eller prøve at se på det sådan her. Så det er en proces, hvor man kan lære de her ting, men det er ofte noget, som ligesom kræver, at man indgår i en eller anden form for behandling. Så er der et spørgsmål, som jeg tænker, mange af os faktisk gerne vil have svar på. En, der spørger, hvordan lærer man at kende forskel på en afhængighed og blot lyst til for eksempel kage? Hvordan kan man finde en naturlig balance, hvor det bare er lyst og ikke afhængighed? Og for eksempel dulmen er noget underliggende problematisk. Findes der en sådan forskel? Ja, der hvor vi begynder at tale om afhængighed, det er, når det belaster ens funktionsniveau. Så det, som vi ser med dem, der har BD eksempelvis, det kunne være sådan noget som, at de siger, jamen fra jeg slår øjnene op om morgenen til at gå i seng om aftenen, så tænker jeg hele tiden på mad, og det gør jeg altid i sociale situationer, og jeg tillader ikke mig selv at gå på stranden, og jeg går heller ikke i Tivoli og i forlystelser, eller jeg tager heller ikke ud at flyve, og jeg har heller ikke lyst til at gå ud på restaurant, fordi det sådan er kompromitterende, at jeg oplever, at andre mennesker, de sidder og kigger på mig, mens jeg spiser, og tænker, at jeg slet ikke har kontrol over min spisning. Så i den, kan du ikke lige gentage spørgsmålet, for nu kommer jeg ud af en tangent. Det er jo det her med forskellen. Ja, så forskellen er, at når man begynder at begrænse sit liv på den måde, så er vi mere over i at tale om, at så har man et problematisk forhold til mad. Man har måske ikke nødvendigvis en spiseforstyrrelse, men man kan have det, der hedder forstyrret spisning. Altså problemadfærd. Så man kan sige, at lysten til at spise, trangen til at spise, er ikke nødvendigvis det, der ligesom er afgørende for, at man har en afhængighed. Men det, der er afgørende for, at man har en afhængighed, det er, at det påvirker ens selvværd, ens funktionsniveau, ens måde at være sammen socialt med andre mennesker på. Så kan vi begynde at tale om det. Plus, at så skal der også være nogle andre ting til stede, som at man mister kontrollen over sin spisning, man overspiser, og man spiser hurtigere end normalt, og bliver ved til, at man er ubehagelig mæt, og føler skyld og skam bagefter, og spiser alene. Sådan nogle forskellige ting. Men sådan det primære, det er det her med, at man skal være belastet af det, eller opleve en forringelse i sit funktionsniveau. Når det så er sagt, så kan vi alle sammen have det sådan, jeg har det også selv sådan,
at jeg ligesom synes, at der er perioder, hvor jeg har mere kontrol eller mindre kontrol over min spisning, og der er perioder, hvor jeg skal arbejde mere med min spisning end andre perioder. Og der kan jeg bruge nogle af de redskaber, som vi ligesom kender fra behandling til det. Jeg håber, det svarer på spørgsmålet. Et andet interessant spørgsmål, sådan lidt i samme kontekst, en der spørger, om man kan tale om afhængighed, når man for eksempel har brug for kreativ udfoldelse for at føle sig tilpas eller lykkelig. Og man kan måske tilføje, tænker jeg, at det gælder måske også motion eller vinterbadning, eller hvad det nu kan være. Er det en type afhængighed? Altså, man taler om træningsafhængighed. Jeg tror ikke, det er en anerkendt diagnose nu, men igen, så er det, at der er en funktionsforringelse. Altså, så er det ikke bare, at man er glad for at træne. Så træner man til, at man får skader, og så bliver man alligevel ved med at træne. Det her med at udfolde sig selv kreativt, det kunne være sådan noget som, at jeg spiller på et instrument, og det har så stor en betydning for mig i mit liv, at det kan jeg slet ikke lægge fra mig, eller det er jeg nødt til. Så længe det ikke går ud over dit sociale liv i øvrigt, så længe du kan passe dit arbejde, eller dit familieliv, eller være sammen med venner, så er det okay at have en hobby. Altså, så kan det være sundt at have en hobby. Men det er i det øjeblik, at i stedet for at betale husleje, så ender jeg med at sidde og spille guitar, eller i stedet for at gå på arbejde, eller jeg møder op alt for sent, fordi jeg har siddet og spillet hele natten. Det er den slags situationer, man vil se på, at nu begynder adfærden at være det, man kalder for maladaptiv, i stedet for adaptiv. Så lad os tage et af de sidste spørgsmål nok, hvor der ikke er så meget tvivl om der er tale om afhængighed eller ej, nemlig om alkoholisme. En, der skriver, at alkoholisme er karakteriseret som en reel sygdom af WHO. Det er, at man mangler en stopknap. Hvordan hænger det sammen med det, du siger omkring forventning om belønning og dopamin? Mangler man dopamin ved afhængighed, ligesom ved ADHD, eller er det fordi forventningsresponsen er så heftig? Eller hvad er det, der skaber afhængigheden? Hvorfor kan man ikke stoppe ved afhængighed? Ja, så der ved alkohol, så var det den der paradokseffekt, som jeg talte om tidligere, altså at dem, der har alkoholafhængighed, de har færre frie dopaminreceptorer til rådighed, og de har samtidig øget tolerance over for alkohol. Så det, der ofte gør sig gældende ved alkohol, det er, at man siger noget i retning af, om jeg skal bare lige have en enkelt, og så ender man med at falde i. Det vil sige, at når man går i gang med at drikke, så drikker man mere og igennem længere tid, end man egentlig havde forventet eller havde planlagt. Og det kan der være flere grunde til det. Der kan både være de grunde, altså at man ligesom ikke har de der stopklodser, som vi så i forhold til præfrontal cortex. Det kan også være det, at man har brug for mere af stoffet, for ligesom at få den samme dopaminfrigørelse, og derfor så ender man med at bruge stoffet mere og igennem længere tid. Og udover at der er, det vil nok være mit svar. Altså det er det, man ligesom kan se på det neurobiologiske plan, ikke også? Men derudover så er der selvfølgelig også hele funktionsniveauet i forhold til alkoholisme. Nogle gange der vil man også der i forhold til alkoholisme ligesom kunne se, at man fungerer ikke lige så godt, når man drikker. Man bruger meget tid på at have tømmermænd, man fortsætter med at drikke, selvom man kan blive deprimeret, man kommer op og skændes med folk, man ændrer karakter, man bliver måske voldelig eller ubehagelig at være sammen med. Så udover at der er de her hjernemæssige ændringer, så er der også en hel masse sociale ændringer, der følger med det at have et alkoholproblem, som går ud over både en selv og andre mennesker. Så er der jeg faktisk godt lige tænke mig at nævne, der er en del, der spørger ind til ikke særligt specifikt, men nævner, om du kan sige noget om rygning og afhængighed. Så jeg ved ikke, om du kan koble et par sætninger på det også, hvor vi er med den slags. Så jeg er ikke specialist inden for rygning, men jeg ved, at nikotin er på samme måde som kokain og amfetamin, så er det et stof,
som binder sig på de her dopaminreceptorer, og det giver sådan en øget dopaminkoncentration i hjernen, som giver en større glæde eller en større rus. Så mekanismen ved rygning er den samme, og behandlingsprincipperne ved rygning er også det samme. Bliv opmærksom på, hvad er mine risikosituationer, forsøg at identificere dem så tidligt som muligt. Det er meget nemmere at lade være med at ryge, før man går ned og køber en pakke cigaretter, end når den er købt og pakken er åben. Hvad er mine sociale risikosituationer? Altså er det, når jeg drikker, er sammen med venner, eller spiser et godt måltid mad, eller hvad er det? Og hvad skal jeg så gøre? Hvad kan jeg så gøre anderledes? Hvordan kan jeg lave nogle forhåndsaftaler med mig selv, så jeg undgår at komme i de situationer? Situationskontrol er meget, meget lettere end selvkontrol. Og inden vi slutter helt af, så kunne jeg lige tænke mig at nævne et sidste spørgsmål fra Julie, der spørger, eller skriver, at på det her slide med kædereaktionen, der står der at dyrke mindfulness som en løsning. Det kunne hun godt tænke sig lige at få uddybet. Det er noget, du kan sætte på os. Ja, det er jo tro. Altså, lad os prøve at se, om vi lige kan finde tilbage til sliden. Så her. Ja, nu rykker jeg lige den her ned. Så man kan sige, her der er det noget med, at jeg har en intens trang, jeg har en følelse. Og det, som vi ved omkring mindfulness, det er, at der øver man sig i blot at observere sine indre tilstande. Så i det øjeblik, at jeg har en trang, og observerer trangen, og observerer, at den bliver mindre efterhånden, som tiden går, så kan det at dyrke mindfulness også være med til at reducere trangen. Så mindfulness har vist sig at være en effektiv intervention i forhold til trangen og tanker og indre tilstande, som man kan observere. Men det ligger jo også i det her med mindfulness, at man skal være opmærksom, man skal være mindful omkring det. Så derfor så er det, vi siger, at vi skal først være opmærksom på, hvad pokker er, der sker i situationen, og så giver det mening at bruge mindfulness som en teknik til at undlade at reagere på de impulser, som vi mærker i kroppen. Som hjernens dopaminsystem ligesom afføder, ikke også? Altså at når jeg frigiver dopamin, så har jeg lyst til noget. Jeg kan bruge mindfulness til at lade være med at reagere på den trang. Og med de ord, Jakob, så vil jeg sige tusind tak for et virkelig informativt foredrag og rigtig gode svar på nogle i øvrigt rigtig gode spørgsmål, som vi langt fra nåede alle af. Hvis man er nysgerrig på mere, så kan man som sagt finde dig på din hjemmeside, det er .com og ikke .dk. Så skal man lige huske, man kan møde dig til Hearts and Minds om et par uger også. Og så vil jeg lige runde af med en kommentar fra Bo Dalmo, der skriver, at du er mega god, mega spændende. Tusind tak for, at du bruger din kostbare tid til at udbrede din viden. Stor respekt herfra. Og det siger jeg også. Og tusind tak, fordi I også fulgte med derude. Det har været en fornøjelse, og så håber jeg, at vi ses igen. Om ikke andet om 2 uger, så til den næste livestream, vi har med her. Og fortsat god aften, skal jeg huske at sige også. Tak, og i lige måde. Hej. Og jeg skal lige huske at sige også, at vi har aftalt med Jakob, at vi lader streamingen ligge 24 timer. Man får sendt et link her i morgen. Tidligt bliver det nok først, når min kollega møder ind, hvor man så kan gå ind, og så kan man se den igen, hvis man skulle være gået glip af noget, eller har haft noget dårlig lyd eller forbindelse, eller hvad det nu kunne være. Så tak for i aften, og fortsat god aften herfra.